til online gudstjeneste, skorstreg andagt, her igen til Stor Bededag. Vi er glade for, at vi kan nå ud til jer i de små hjem, når vi nu ikke er samlet, og håber selvfølgelig snart, at vi kan ses igen her. Vi skal starte her at synge nummer 584 i salmebogen nummer 584, beder, hvor I skulle få. Jesus opfordrer os til at bede i dagens evangelietekst, og han henviser til, at hans far i himlen jo ikke blot er god, men bedre og mere kærlig end vi mennesker, som i ellers nok kan give vores børn gode gaver, når de beder os. Det er så vigtigt, at Guds billede får med her, at Jesus ser Gud som god og kærlig, ikke som hverken hævngal, lunefuld eller ligegyldig. Gud har stor omsorg for sine børn. Vi må også lægge mærke til, at der står enhver, som beder for, og den, der banker på, lukkes der op for. Det åbner muligheden for, at vi mennesker også kan gå i blinde og uvidshed om den dør, Gud nu vil lukke op for os, hvis ikke vi beder, og hvis ikke vi banker på. For mennesker, der er født med en fri vilje til både at modtage og afvise Gud.
Det er noget af det, der ligger i at være skabt i Guds billede. Han har givet os mulighed for og evne til at handle selvstændigt. Og derfor kan vi aldrig skylde Gud for det onde her på jorden. For verden er nu engang skabt sådan, at det onde havde mulighed for at komme til orde. Det lod vi mennesker ske i sin tid med Adam og Eva, og derved blev hele skabelsen også underlagt ondskabens muligheder og kræfter. Derfor kæmper ondt og godt side om side i vort liv, vores verden, vores relationer og i vores trosliv. Vi har begge dele i os, og netop derfor bør vi forbinde os til Gud og Jesus i bøn og påkaldelse af ham, som er kærlighed. Hvad er det så for en dør, Jesus taler om, han vil lukke op for dem, som beder? Jo, det er en dør eller en port, som lukker op for intet mindre end selve livet. Livet, siger Jesus, og der er en anden port, som er bred og stor, og den fører til fortabelsen, siger Jesus. Men hvad er fortabelsen så? Jo, det er fravær af Gud, og fravær af fællesskab med den guddommelige. Når helvede nogle gange beskrives som et hav af ild og flammer med evig lidelse, er det et billede på, hvordan mennesker kan have det uden Gud, og hvor forfærdeligt det kan føles at være forladt af Gud og hans kærlighed. Det betyder ikke, at det er Gud, der straffer folk med fortabelsen. Nej, det er en fejltagelse at tro det. Det er ikke Gud, der straffer med fortabelse. Det er mennesket, som straffer sig selv ved ikke at vælge livets vej, den vej Gud peger ud for dem. Når jeg afskærer mig selv fra Guds uudtømmelige kærlighedskilde til mig, så straffer jeg mig selv, og det kan i yderste potens føles som helvede. Og det er den grimme virkelighed, Jesus gerne vil tale disciplene og dermed os ud af, ved at opfordre os til at forbinde os til Gud i bøn og nærvær og relation. Vi har nok alle i de seneste uger erfaret, hvor meget det betyder, hvis når vi nu er blevet afskåret fra mange af de menneskelige relationer, vi før befandt os i. Jeg har selv tænkt en del over det og talt med mennesker, som har fået øjnene op for, hvor meget det betyder, at vi dagligt kan dele glæder og sorger og bekymringer og inspiration med alle dem, vi holder af og dem, vi kender. Det er ofte først, når man mister noget, at man virkelig opdager dets værdi. Og det har vi gjort under den krise, vi befinder os i. Det menneskelige fællesskab og nærvær, som måske nok kunne være lidt spændende at undvære et par uger, de trækker virkelig tænder ud her i 7. uge. Flere og flere bliver ensomme, og vi mennesker kan ikke leve uden relationer. Vi har det ligesom menneskebørn og dyrebørn, der tager fra deres forældre. De dør ganske hurtigt, alene fordi de ikke er i de relationer, de burde være. For de er skabt til at blive passet på, til at indgå i kærlige og beskyttende og inspirerende og opmuntrende fællesskaber. På samme måde er vi mennesker skabt til at være et kærligt og beskyttende og inspirerende og opmuntrende fællesskab med Gud. Og vi visner, hvis ikke vi er i det fællesskab. Ateisten vil måske sige, jeg klarer mig da fint uden Guds fællesskab. Jeg tror slet ikke, han findes, og jeg lever fint uden. Men det udsagn tager ikke højde for, at også som for ateisten, som tror, ikke tror på Gud dagligt indånder og en del af det fællesskab her på jorden, hvor Guds ånd lever og er imellem os. Alene den kærlighed, det liv og det håb, der udgår fra Guds børn på jorden, der er i fællesskab med ham, er nok til at holde hele kloden og alle mennesker i live. Gud er livsånden i alt, hvad der lever. Skulle Gud trække sin ånd tilbage fra jorden, ville alle mennesker falde døde til jorden som en mislykket soufflé på et øjeblik. Intet ville være livet uden Guds ånd. Alt, hvad der ånder bevæger sig her på jorden, har sit liv fra ham. Derfor vil Jesus gerne, at vi får øjnene op for det liv og den kærlighed, den kraft og energi, der er forbundet i at være i et fællesskab med Gud. Hvis vi er i fællesskab med ham i bøn og kontemplation og i nærvær i dagligdagen, så er vi der, hvor livet er, det sande og det evige liv. Det er derfor, Jesus siger, at han åbner en dør til livet. Teologen Thomas J. Ord siger, at det ikke er ligegyldigt, hvordan vores forhold til Gud og Guds ord er. Vores forhold til de ord, Jesus taler til os, skal være et funktionelt forhold. Det vil sige, at Guds ord skal have en praktisk virkning i vores liv, noget vi bruger og gør, ellers er vores kristendom blot en påtaget kultur eller en simpel påstand.
Man kan have et intellektuelt forhold til Bibelen, som gør, at man læser den som vigtig og inspirerende litteratur, men heller ikke meget andet. Eller man kan have et forhold til Bibelen, som er så bogstaveligt, at Gud puttes ind i en lille boks, som om han kunne rumme sig de godt 1000 sider, Bibelen består af, og kun den vej, jeg læser den. Men ingen af de to metoder giver evigt liv. Der er det stadig meget, der er herre. Bibelen og Jesu ord må have en funktionel, praktisk indvirkning med Guds levende ånd, der bevæger os til at handle i det daglige år for andre mennesker og i forhold til os selv. Så vi føler os kaldet til at leve efter Guds ord og åndens påmindelse i vores liv, så Gud kan kalde os og virke i os. Ellers bliver det ikke til liv. Derfor opfordrer Jesus os til at bede og til at forbinde eller connecte med Gud, som netop gerne vil dele sit liv og sine gaver med os. Der hvor det sker, kan vi blive til det salt og lys i verden, vi er kaldet til at være det. Ja, og vi kan blive bærer og udøver den ånd, som holder liv i hele verden og i alle mennesker. Jesus bruger et interessant og uhøjtideligt billede på den tilgang, vi må have til Gud. Lukas lader Jesus i sit evangelium parallelteksten til den historie, vi lige har læst. Der lader Jesus fortælle en historie om en mand, som kommer og banker på midt om natten hos sin ven og siger, kære ven, lån mig 3 brød, for en ven af mig er kommet rejsende, og jeg har ikke noget at byde ham. Og vennen så derindefra svarer, spar mig for det besvær. Døren er allerede låst, og mine børn og jeg er allerede gået i seng. Jeg kan ikke stå op og give dig noget. Jeg siger jer, siger Jesus. Selvom han ikke står op og giver ham noget for venskabs skyld, vil han dog på grund af hans påtrængenhed rejse sig og give ham, hvad han har brug for. Og Jesus gentager, bed, så skal det gives jer. Søg, og I skal finde. Bank på, så skal der lukkes op for jer. For enhver, som beder, får, og den, som søger, finder, og den, der banker på, lukkes der op for. Altså, må vi godt være både irriterende og pågående over for Gud? Ja, så pågående, at Gud slet ikke kan lade være med at give os det, vi beder om, om ikke andet så på grund af vores påtrængenhed. Hvad holder os tilbage? Lad os bede Gud om, at alle de gode ting, vi kan komme i tanke om, at vi må få dem, liv og tilgivelse, forsoning, tro og håb og kærlighed, fællesskab, glæde, helbredelse. Ja, lad os blive ved, indtil Gud hører os. Det er det, Jesus opfordrer os til. Han er mere kærlig end vores egne forældre ville være det, så lad os ikke nøjes med her i livet. Og gå ad den brede vej, og gå ind ad den brede port, hvor vi glemmer Gud. Lad os sammen finde den snævre port, hvor det virkelige liv er, og den virkelige forbindelse og den virkelige frelse til Gud findes. Amen. Og lad os alle bede. Kære far i himlen, tak for bøndens gaver, og tak for kraften og kærligheden og omsorgen, som du viser os, når vi beder til dig. Tak, at du der har givet os et rum, et samtalerum, hvor vi må være fortrolige med dig. Hvor vi må åbne vort sind og hjerte over for dig. Og tak for, at netop i åbenheden, vi kan have over for dig, giver du os styrke og glæde og varme og kraft og humør til et liv på den snævre vej. Der hvor vi ved, vi er kendt af dig. Der hvor vi tør erkende, at alt, hvad vi har i livet, er en gave for dig. Hvor vi lever vort liv i taknemmelighed. Ja, vi takker dig for glæden, frelsen, troen og håbet, som du giver os i fællesskabet med dig. Vær du med alle rundt omkring vort sogn i vort land, som hører dit ord i dag. Vær særligt nær ved de konfirmander, som skulle have været konfirmeret her i kirken i dag. Giv dem og os tålmodighed og tro og håb her netop i denne tid, hvor vi længes efter at være sammen med dem, vi holder af, og venner og kammerater og familie. Lad os være udholdende i troen, trods mangel på fællesskaber i denne tid, og lad os erfare, at vi kan have et tæt fællesskab med dig i bøn og eftertanke. Hjælp os til at søge svar hos dig, ikke kun hos os selv i livets kampe. Også lad os turde tiltale, så vi rører os og bevæger os efter, hvad du siger til os, så vi trøstes og styrkes og formanes og hjælpes af dig. Kære far i himlen, vi beder om, du vil give visdom til regering og folketing og de myndigheder, der skal tage ansvar for åbningen af vores samfund her i de kommende uger og måneder. Giv dem visdom til at gøre det rette. Men er ved vort kongehus, vores dronning Margrethe, hele hendes familie, de må velsignes og bevares for alt ondt. Hjælp denne verdens ledere til at passe på vores klode,
og hjælp os til at se næsten i nød. Vores ven, vores nabo, nogen i familien, der trænger til vores hjælp. Takker dig for dem, der er forfulgt ud over jorden, for at tro på dit navn. Vær dem særligt nær at tænde lys og frelse og fred i dem. Men nær med dem, som sulter, de der er flygtninge, de der er forfulgte mindretal, de som sidder i fængsel, eller som sulter og har det dårligt. Hjælp dem, der er syge og dem, der har et stort savn i disse dage. Og så takker vi dig for, at vi kan bo i et kristent land, hvor vi ikke bliver forfulgte for at tro på dig. Bevar vores kirker, som forkynder rent og godt, og alle steder, hvor dit ord lyder i dag. Velsign dem og os alle, indtil vi skal ses i himlen en gang. Amen. Og lad os med apostlene tilønske dig andre, hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med os alle. Og så skal vi synge nummer 367, vi rækker vores hænder fra. Velsigne jer, bevare jer. Herren lader sit ansigt lyse over jer og være jer nådig. Herren løfte sit åsyn på jer og give jer fred.